Sidste januar annoncerede DJI deres nyeste drone Mavic Air. Mavic Air er en lille kompakt drone spækket med teknologi, som fås i tre farver, som passer rigtig fint i din lomme. I den unboxing video ser vi nærmere på, hvilke nye features Mavic Air tilbyder, samt hvad du får med i den startpakke, som jeg har købt. Sidst i videoen får du min vurdering af de gode og dårlige ting ved dronen, men før vi kommer til det, lad os rulle en intro. Vil du forbedre dine droneoptagelser, raffinere dine videoevner og lære om EU fremtidens måde at transportere sig på, så abonner på min kanal, der ugentligt uploader tips, test og anmeldelser. Jeg vidste, det ville blive en god dag tirsdag, da jeg modtog en mail fra droner.dk, at min Mavic Air var kommet. Så flux afsted for jobbet ind til den danske DJI-butik i København for at hente banditten. Jeg har set præsentationen, og jeg har selv lavet et par rumors-videoer omkring Mavic Air, så jeg var rimelig spændt på at få den i hænderne, så jeg kan se, om den kan leve op til hypen. Hvis du ikke ved det, så er det droner.dk, der har DJI's officielle butik i Danmark, så det er helt klart her, du skal købe din DJI-produkt. I butikken fik jeg en hurtig demo af en af de nye funktioner, hand gestures. Hand gestures er i princippet en måde, du kan bevæge Mavic Air på ved brug af dine håndflader. Dronen reagerer på bestemte bevægelser, som bedste Jedi Knight style kan du bevæge den rundt i lokalet ved brug af dine hænder. Denne funktionalitet så vi allerede med Spark, men det virkede helt ærligt ikke særlig godt, som jeg konstaterede i min test. Som du måske ved, hvis du har fulgt min kanal, så har jeg været Mavic Pro ejer gennem de sidste 12 måneder. En af de ting, der har givet mig rigtig store problemer med Mavic Pro, er gimbal-konstruktionen. Den er simpelthen for svag i min optik. DJI har ganske vist været meget behjælpelig med at få løst problemerne under garantien, men det ændrer ikke på det faktum, at selve konstruktionen er meget skrøbelig. Det er gudskelov ændret på Mavic Air, så hvor gimbal-konstruktionen virker rigtig stabil med et trepunktsophæng, der støtter den oversiden. Selve gimbalen er beskyttet af kabinettet på Mavic Air og ikke eksponeret, som vi så det på Mavic Pro. Selve kameraet er også forbedret. Det er stadigvæk 4K, men nu kan du også optage slow motion i 120 billeder i sekundet, og det dynamiske område har også fået et tiltrængt løft. Da droner.dk lige har modtaget deres første sending af Mavic Air, brugte personalet en del tid på at lære produktet at kende, sådan så de kan give jer en kyndig rådgivning. Derfor fik jeg lige en demo på Sport Mode inde i butikken, og jeg må sige, det er ganske modigt, for den er godt nok hissig i Sport Mode. Den er super fed at flyve med i Sport Mode. Som sagt, så bestilte jeg startpakken, eller Fly More Combo, som den også hedder. Lad mig vise dig, hvad der er i pakken. En skuldertaske til Mavic Air, sender, oplader, to batterier og andet, du kunne få brug for på farten. Et lækkert opbevaringsetui. Manualer, propelbeskytter. Selve Mavic Air leveres i opbevaringsetuiet. Du folder dronen ud på følgende måde. Den er virkelig top nice. Kvaliteten virker lækker, og den er solidt bygget. I skuldertasken ligger senderen, som på mange måder ligner den, vi kender fra Mavic Pro, dog uden LCD-displayet. Den har en smart funktion, der gør, at selve styrepindene kan tages af og gemmes i senderen, så den ikke fylder så meget. Det betyder naturligvis, at man skal huske at montere dem, inden man skal ud og flyve. Et USB-kabel, 4 ekstra propeller, smartphone-kabler, som gør, at du kan koble senderen sammen med din telefon. Der er kabler med til USB-C, micro-USB og Lightning. Flere propeller. Der er ekstra styrepinde til senderen, og en USB-C til micro-USB converter, som du får brug for, når du skal lade senderen. Er den tom? Nej, der er sådan en fætter, som du kan sætte på batteriet, så du kan bruge den som powerbank. Meget handy. Første ekstra batteri. Anden ekstra batteri, så du i alt har tre batterier med i startpakken. Ladestation, der gør, at du kan oplade op til 4 batterier samtidig. Dog bliver de ikke ladet i parallel, men kun et ad gangen. Ladestationen forsynes af den tilhørende strømforsyning, der udover selve hovedladeledningen også har to USB-porte, som du for eksempel kan bruge til at lade senderen og din telefon. Det er det, som er med i startpakken. Hvis du vil se en video af, hvordan man kan pakke de ting, du har brug for, når du skal ud og flyve ned i tasken, så har jeg inkluderet en video i beskrivelsen herunder. Det, som videoen ikke viser, det er, at man faktisk også kan have plads til propelbeskytter og andet accessory på bagsiden af tasken. Lad mig lige spørge dig om noget. Har du købt en Mavic Air? Hvad synes du om den? Smid en kommentar ned under. Jeg har nu haft min Mavic Air i et par dage og haft mulighed for at flyve to batterier flade. Jeg ville gerne have fløjet noget mere med den, inden jeg lavede den her video, men det har været mørkt og vådt, som I sikkert ved, så med andre ord rigtig møgdrone vejr. Jeg har inkluderet nogle optagelser i slutningen af den her video, som gør, at du kan danne dig et førstehåndsindtryk af kameraet. Og jeg kan allerede afsløre nu, det er top nice, og jeg glæder mig rigtig meget til at komme ud og filme noget mere med den her Mavic Air.
Der kommer helt sikkert nogle flere videoer her på kanalen med Mavic Air, og inklusive nogle sammenligninger med Mavic Pro. Så hvis du ikke vil gå glip af den del, så abonner på min kanal og bap den der klokke ind ved siden af, så du ikke går glip af noget. Jeg har haft Mavic Air i hænderne længe nok nu til at komme med min foreløbige konklusion. Det jeg kan lide med Mavic Air, den er kompakt og solidt bygget. Gimbal-konstruktionen virker kraftigt forbedret. Videokvaliteten virker umiddelbart også rigtig god, og det er super sejt, du kan optage slow motion i 120 billeder i sekundet i fuld HD. 4K var en smule presset på Mavic Pro, så det er rigtig godt, at de har øget båndbredden fra 60 til 100 megabit per sekund. Det vil helt sikkert hjælpe med at få nogle flere detaljer på dine 4K-optagelser. Det betyder samtidig også, at du skal have et SD-kort, der kan understøtte den højere hastighed. Jeg har inkluderet et link til kompatible kort i beskrivelsen herovre. Gimbal-kommer er super smart. Det erstatter både kommer og clamp, som vi kender fra Mavic Pro. Det er samtidig super nemt at bruge, så det er slut med at fumle med clampen, når du er på farten. Kamerasensor bagpå er en kæmpe fordel. Jeg vil sige, det er en af de hyppigste årsager til styrt med en kameradrone, er når du filmer, mens du flyver baglæns og har travlt med at kigge på kameraet og ikke se, hvad dronen gør. Reaktionstiden på de nye handgestures virker meget overbevisende, men lad os nu se, hvordan det holder ude i en real life, når jeg skal til at bruge det. Det er i hvert fald noget, jeg gerne vil følge op på. De nye quickshot-muligheder, hvor dronen er præprogrammeret til at optage korte filmsekvenser med relativt komplekse bevægelser, det er super cool og gør det rigtig nemt at lave nogle fede klip. Specielt Boomerang og Asteroid virker rigtig lækre, og jeg tror, vi kommer til at se en hel del klip lavet med det. Undvigesystemet på Mavic Air er også en rigtig lækker ting. Det nye APAS-system gør det muligt for dronen at planlægge en rute udenom den forhindring, som den prøver at forsere. Det er virkelig sej teknologi, som jeg nok skal få en del sjov ud af. Active Track er blevet forbedret med Multitrack, som gør, at vi kan følge flere objekter i billedet. Og det gør den rigtig fint. Det jeg ikke kan lide ved Mavic Air. On-off-kontakten på batteriet er i bunden af dronen. Det virker bare ikke rigtigt. Altså, det virker som en forkert placering. At man har valgt at bruge USB-C i dronen, men ikke i senderen. Det betyder, at du skal bruge en konverter til at konvertere fra USB-C til micro-USB for at kunne lade senderen. Den her lille konverter, den er virkelig lille, og den skal jeg nok få smidt væk. Fixet er dog relativt enkelt, man kan jo bare vælge at medbringe et ganske almindeligt micro-USB-kabel. Den overfladebelægning, DJI har valgt at putte på den sorte drone, er rimelig modtagelig over for fedtfingre. Og det er altså ikke fordi, jeg har glemt at vaske hænder. Det er venlige firmware-cirkus fra DJI. Man kan aldrig komme ud og flyve, når man har lyst til det. Der er altid en softwareopdatering, der gør, at du skal bruge mere end 20 minutter på at få downloadet og opgraderet mig her og der, før man kan komme i gang. Det er virkelig irriterende. Men det er ikke kun for Mavic Air, det er generelt for alle DJI's droner. At laderen kun kan lade et batteri ad gangen. Jeg er vant til at kunne lade tre Mavic Pro batterier, min sender og telefon, på omkring en time, så det kommer til at tage noget længere tid, hvis man kun kan lade et batteri ad gangen. Flyvetid på 21 minutter. Hvis du kommer fra Mavic Air, så vil du helt klart kunne mærke en forskel her. Faste propeller. Jeg ved godt, de tilbyder nogle fordele i form af længere flyvetid og færre muligheder for, at noget kan gå galt. Men de virker stive og ret uhåndterlige. Jeg vil have foretrukket, hvis de kunne foldes. Kun en brugerdefinerbar knap, og så savner jeg helt klart mit eksponeringshjul, som jeg kunne bruge hurtigt og nemt til at stille eksponeringen af billedet. Okay, betyder det, at jeg ville vælge Mavic Air, hvis jeg vidste, hvad jeg ved nu? Hvis jeg skulle købe en helt ny drone, så vil svaret være et rungende ja. Det er en super lækker drone, og du vil blive rigtig glad for den. Har man allerede en Mavic Pro eller Platinum, vil jeg nok skulle tænke mig om en ekstra gang, da afstanden mellem dem ikke er så markant. Specielt hvis du kan leve med det lidt dårligere dynamiske område for kameraet. Der er flere argumenter imod Mavic Air, specielt omkring flyvetid på 21 minutter og en rækkevidde på 4 km. Flyvetiden den kan nemt håndteres ved at købe et ekstra batteri. Og rækkevidden burde være tilstrækkelig for de fleste, da den er testet til at være et sted mellem 2 og 4 km. Men jeg kommer nok til at teste selv. I bund og grund er jeg bekymret for droner, som forbinder sender og modtager med wifi. Jeg vil meget hellere have, at DJI har brugt deres OcuSync, som de benytter i deres noget dyre droner. Jeg må så også være ærlig og sige, at jeg har ikke noget hat i, jeg har ikke oplevet nogen problemer med forbindelsen indtil nu. Det, at Mavic Air ikke benytter OcuSync, betyder også samtidig, at den er ikke direkte kompatibel med DJI's briller. Du bliver nødt til at forbinde dem via et kabel. I min optik er Mavic Air en klar vinder på grund af størrelsen og det forbedrede gimbal-kamerasystem. Hvis du er lun på at købe en Mavic Air, vil jeg anbefale at gøre det hos droner.dk, da de som nævnt er DJI's officielle butik i Danmark. De er super kompetente,
og udbyder samtidig forskellige kurser, så du kan bruge din drone erhvervsmæssigt. Lad os få kigget på nogle optagelser med Mavic Air. Og samtidig smid din kommentar om Mavic Air i kommentarsektionen herunder. Tak for det, du kiggede med, og giv videoen et like, hvis du kunne lide den, da det hjælper mig med at forstå, om I vil have mere af den her slags indhold.